Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne taske fra Olili. Her er fat i en super fin taske, lavet i den her flotte sandfarve, koralfarve og masser af farver, der spiller flot sammen. Mønstret er ikke ens på alle tasker, med farvenuancen mere den samme. Tasken her har en rigtig god størrelse og en god bred bund, så den kan stå selv, og der kan også være en masse i. Der er en god ruminddeling, da der er tre lynlåslommer heroppe i toppen. I det ene rum her er der bare et stort rum, og det samme ser ud i det yderste rum herude, også et stort rum. Det rum, der er herinde i midten, har også lynlås, og der indvendigt er der både små lommer og lynlåslomme. Der er to håndtag her, så man bare lige kan gå med den som håndtaske, men der er også en lang regulerbar rem, som man kan klikke af på efter behov, og som kan reguleres, så man også kan få den over hovedet og have hænderne fri. Har lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig, eller kig forbi.